kædesen af æblerne. Jeg er klar til fest. Men omvendt er det en kampagne, så den skal have en volumen, man lægger gang til. Ja! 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 Man så det ikke! Man så det ikke komme! Men det var så stort! Og det er fedt at se, når tingene letter. Hej tøser, Sara. Har du set, hvad jeg gjorde det før? Far på Roskilde, kan du huske det? Alex, du er sådan en ung med de unge type, ikke også? Har du set mit Ros-merch, ja? Det er ægte Roskilde-merch. Nej, der var du ikke født. Fra Far på Roskilde, kan du huske det? Er det OTT, synes du? OTT? Over the top. Kan du se, hvad jeg har på? Ah, Roskilde-skjorten. Ja! Og ved du, hvorfor jeg har Roskilde-skjorten på? Vi lavede jo Far på Roskilde. Og hvis du nu bare tog at komme hjem fra Australien, så kunne vi lave det en gang til. Kunne det ikke være sjovt? Du lyder ikke helt sådan overbevist, synes jeg. Hvad er det så tænkt med mig? Jamen, Roskilde er pisse sjovt. Det skal du da gøre. Det er jo stadig Far på Roskilde. Nu kan jo også godt være, der er andre, der gider lege med mig, jo. Du har en søn. Og er du også far til, kan man sige. Det har jeg jo faktisk. Du siger da noget.